Stadigvæk sort, jeg læste tysk. Jeg hader tysk. Jeg forstår det ikke. Vi mødes på HA1 på Hanserskolen i Aarhus. På tysk linjen. 1999. Som jeg husker, fandt vi det forholdsvis hurtigt sammen. Jeg synes bare, vi hurtigt bondede over de æbleskiver. Ja. Vi havde eller pølsebrød. Så boede vi jo alle sammen på kollegie. Der var kollegiefest, der man også skulle tage og mødes der. Og ja. Så det kom egentlig rimelig flydende. Ja. Så på den måde er du måske lidt mere på udkig efter nogen, du kan med. Fordi nu er du ny. Mm. Det er med til at hjælpe, men det er jo ikke derfor, vi fandt hinanden. Men jeg tror, det er med til, at man finder nogen. Mm. Specielt på bacheloren. Så det var hver dag faktisk næsten, at vi sad og læste sammen, eller lavede en eller anden form for gruppeopgave sammen. Ja. Det var dagligt. Jeg fik en wiener melange. Ja, fik en kaffe eller noget. Fik noget kaffe og så arbejdede nede i klubben, eller ja, hvor der nu var nogle steder. Og så tror jeg også, i forhold til bare at hjælpe hinanden lidt med at få komme igennem nogle af lektierne. Men så tror jeg også, at vi fandt ud af på en god måde, altså hvad det var, vi rent fagligt gerne ville levere. Ja, det, altså uden at det skulle stikke sig helt af i ekstremen. Men du ved, vi var rimelig enige om niveauet. Du var rimelig enige om det, og der skulle investeres det, der skulle til det. Ja. Ja. Men vi havde også, kan man sige, alle sammen intellektuel kapacitet til, at vi også kunne have noget sjov ved siden af. Ja. Altså, så det blev ikke. Jeg tror faktisk, det var det, der var fundamentet. Det var, at vi var alle sammen enige om det, altså et fagligt niveau, eller et fagligt ståsted. Og så kunne vi så lægge en masse sjov oven i det. Ja. Men vi var alle sammen forholdsvis ambitiøse i forhold til det, vi gerne ville, og vi ville også alle sammen gerne lære noget. Mm. Jeg tror, det var der, vi fandt vores sådan fundament. Mm. Vi havde mange forskellige tilgange til det. Ja, også det så man kunne udfordre lidt på tilgangen. Ja. Vi fik samme resultat, men vi havde forskellige måder at komme derhen til. Ja, det er rigtigt. Så, det er faktisk rigtigt. Altså, det hjælper altid, når man så også kan have det lidt sjovt, og kan drikke en øl og noget kaffe. Og for mig er det fedt. Altså, jeg tænker nogle gange, når vi er sammen med nogle andre, at de måske synes, vi er lidt indspiste nogle gange. Vi siger nogle åndssvære ting. Ja. Det tror jeg da, men for os er det bare fedt. For mig er det fedt i hvert fald. Enig. Altså, det er jo 20 år alt muligt fis og ballade. Ja. Hvis det bare havde været det faglige, så havde vi jo ikke ses nu her. Nej. Enig. Altså, det faglige var, det var det, vi fandt. Det var det, vi bandt sammen over. Ja. Fandt sammen over. Så er det jo så, at vi klinger socialt, at vi stadigvæk den dag i dag er venner. Ja, også på trods af, at vi alle sammen valgte fire forskellige. Ja, vi har fire forskellige linjer, det er rigtigt. Men så begyndte vi at ses med hinandens kærester og senere også børn, så, altså, så blev det jo, det var sgu alt det udenom. Ja. Det var ikke kun det faglige, vel? Ja. Så jeg tænker, det var da mega vigtigt, altså. Altså, det er alt for mega i forhold til at være sammen efter. Ja. Efterfølgende. Så er det bare fedt at få en indsigt i fire forskellige virksomheder eller brancher. Ja. Man kunne let bare mødes kun for at udveksle anekdoter. Mm. Og det kun var at snakke om, kan I så huske dengang, og den der tur i byen. Mm. Og på et eller andet tidspunkt, så løber et forhold bare, altså det løber tør, hvis ikke. Træt, ikke? Eller hvis ikke du har mod til at tage nogle, hvad skal vi sige, nogle skarpe snakker om et eller andet, eller udveksle nogle ting. Ja. Altså at du ligesom flytter dig fremad. Den sparring, vi har, det er jo mere, hvor vi sparer med hinanden som personer i forhold til vores liv, i forhold til work-life balance, privat med arbejde, og kan udfordre hinanden lidt på det, og kan stille nogen, og tør at stille nogle af de der lidt svære spørgsmål, man måske ikke vil stille til nogen, man ikke kender så godt. Ja, det er rigtigt. Studiegrupper er en fantastisk del af at læse, og en af de bedste ting, jeg har taget med mig fra Handelshøjskolen, det er jeg, altså studiegruppen. Fordi det er jo for livet. Jeg ved godt, studiet også er for livet, men det er venner for livet, og noget, man kan tage med sig, og man har kunnet glæde sig over at være sammen om. Ja, man mødes på det tidspunkt, hvor alle ligesom skal ud og finde sit ståsted, ikke? Så der tænker jeg også, at man kan bruge hinanden. Ja. Men jeg tror også, de fleste, jeg kender, det er jo også bachelorstudiegruppen. Ja. De er faktisk holdt fast i. Fordi det er det første, hvor du lige bliver kastet ud i det tumult, der hedder at læse en overbygning, og ny by, og nyt studie, og ny måde at lære på, og læse på, og en anden form for faglighed og ansvar under frihed. Mm. Eller frihed under ansvar. Frihed under ansvar hedder det.